kan heller ikke huske noget. Jeg kan bare huske det med, at man skulle stå sådan her, og så er der en, og så skal man gå 7 trin, og så skal man gøre et eller andet du. Ej, det bliver så frygteligt. Og så skal vi klappe, og så skal vi også ned i jorden, og så skal vi rundt om det. Og så får man en ny partner. Det ved, hvor lang tid vi skal gøre det. Det er sjovt, når man klappede af de andre, og det synes jeg var rigtig sjovt. Når det kom. Ej, det var også fint. I er lige ved at nået til den sidste dag på den første uge, som ikke var en helt rigtig uge. Og den bliver jo sluttet af fantastisk her i eftermiddag. Og vi skal se det første, I har lært i forhold til at synge en trestemmig sang og danse en folkedans. Jeg kan ikke huske, hvad vi... Var det i dag, vi skulle have det der sådan en eller anden musik? Nej, det var det ikke. Var det ikke aflyst, eller hvad? Helt det samme kæk, det får vi ikke nu. Der skal vi bare øve det stille og roligt. Og så skal vi bare give en glas efter. Ja. I ser meget forskrækket. Er I forskrækket over det her? Når man er lidt ude af, så overvej. Og det kunne være en mulighed. Prøv at se, hvad jeg skal synge, det er det samme. Hvis I alle sammen rejser jer op og slå, som I stiller over forbi, hvis I stiller over forbi, så er det ikke siddet. Hvad skal I have tryk på? Fire! Så er det ikke engang bedre. Ikke endnu vej. Lad som du er hjemme. Find dig i hans arm, armen om hinanden. Synes du, det var fedt? Hvad? Var det sjovt? Hvad gik det galt med ham? Ja, ja. Var det dårligt? Om jeg var dårlig? Ej, jeg var mere god. 187 på den her ordning. Det er mit lektie-login nu, det nye. Dit lektie-login? Altså, jeg kan ikke komme ind. Skulle du logge ind? Nej, det er fordi, vi ingen af mit hele vores klasse var ikke blevet tildelt. Værsgo. Thijs. Ja, en af gode skæld. Får du scoret nogle damer, Thijs? Okay. Ja. Der er faktisk en time til, vi skal ned i festsalen. Vi skal lige ind i klassen igen nu. I en time. Og Laurits? Ja. Lukas? Mark? Nej, 17 timer. Amanda? Nå, er du klar til at... Nej. Nej, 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 nej. Nej. Var det uden min... Kan vi ikke... Altså, jeg skal altså ikke stå... Nej, så skal vi dernede stå nu, eller hvad? Jeg har bare lyst til at bare...
Er det den her, hvor vi så lige pludselig går vi ud sådan her? Ja, det er sådan, og så går vi ud, klapper, trapper, rundt om hinanden. Og så starter vi med det der. Ja, ja. Start, altså det må vi gøre sådan der. Ja, anden hånd, og så drejer vi. Virkelig. Men jeg er glad for det overskridende.